Min film, Vali vs. Vlad, den markerer ligesom også slutningen på Shaking Stevens film, altså mit filmselskab. På den måde, at jeg synes ikke rigtig, jeg har tid til at lave film længere. Jeg kan ikke lægge den samme energi i, som jeg kunne i gamle dage, hvor jeg brugte al min fritid på at lave film. Som man nok kan se, så er min film blevet mindre og mindre med årene, og det er simpelthen fordi, der er mindre og mindre tid til at lave dem. Og på den måde, så synes jeg ligesom, at jeg med Vlad vs. Vali virkelig fik lukket mit univers på en god måde. Der er stadig en lille dør åben med den slutning, den har, men man kan sagtens stoppe universet her. Og med det in mente, så tænker jeg, at jeg godt kunne tænke mig at lave sådan et lille tilbageblik på, hvordan Shaking Stevens film egentlig har været, og hvad jeg har lavet gennem årene. For det er ligesom min filmperiode op sådan i to perioder, kan man sige. Den primitive periode, og så den mere avancerede periode, hvor jeg begyndte at bruge mere avanceret udstyr. I den primitive periode, der brugte jeg bare et videokamera, hvor jeg trykkede på en knap, og så filmede jeg, og så brugte vi den lyd, der var på kameraet osv. I den avancerede periode, der begyndte jeg at bruge mikrofoner, og også noget bedre kameraudstyr. Så jeg synes, vi skal starte med at snakke lidt om den primitive periode. Hvad er der galt med dig, kong Arkon? Nu er kommet her på Kalas kongeslot i overvis. Pludselig så vil du ikke lukke mig ind. Ja. Min interesse for film har jo altid været der. Også uden jeg vidste det, faktisk. For det var først i gymnasiet, jeg opdagede, at det var interessant, det der med film. Før det, da jeg var barn, der havde jeg altid leget med legetøj, men det var sådan, at legene de skulle altid vare 1,5 time eller 2 timer, så det passede med en films længde. Eller også skulle de vare 20 minutter, og så var det et afsnit i en serie. Og så skulle jeg næste uge på samme tidspunkt lege næste afsnit på 20 minutter. Så, så det der med filmmediet har fanget mig i rigtig mange år, uden jeg vidste det. Så har jeg også lavet tegneserier, og det er lidt det samme, det der med at fortælle en god historie, bare i tegneserieformat. Men det droppede jeg så, fordi det blev for besværligt, det der med at tegne det. Det tog simpelthen for lang tid. Så gik jeg over til at lave brætspil i stedet for, men brætspil, de havde også altid den her historie i sig. Så der var stadigvæk det der lille filmhalløj i sig. Og som tiden gik, kom jeg så i gymnasiet. I 3.G havde jeg så et fag, der hed film-tv. Og det var så der, jeg opdagede, altså, hvor interesseret jeg var i film. Jeg var så engageret i de der timer der. Snakkede hele tiden, og hele tiden havde noget at sige. Og så var det, jeg fandt ud af, selvfølgelig, det er jo film, jeg interesserer mig for. Og dengang der fik jeg faktisk lysten til at skulle blive filminstruktør. Jeg havde et håb om at blive det også. Og jeg lavede min første film der i slutningen af 3.G. En film, vi kalder Sorø City. Giv mig pengene, bror Lort. Dope med i varvognen om bagved. Hvad nok? Det skulle flot være, hva'? Ja, det er sådan lidt vildt i det. Jeg lavede også en lille film før, der handlede om mit gymnasie, Sorø Akademi. Sådan en mockumentary. Det ser jeg lidt mere som et testprojekt. Dette er SAS bag facaden. God aften. Velkommen til Operation Ulla i Mosen. Og den har jeg faktisk lagt som ekstra materiale på Sorø City-DVD'en. For Sorø City var den første film, jeg også lavede som DVD. Mona, hvor er du? Byens største gangsterchef Carpaccio har kidnappet dig. Hun bliver formodentlig holdt under bevogtning af Carpaccios hårdeste håndlanger, Vince Daniels. Anders, du sørger på mit hoved. Så let får man ikke bugte mig. Sorø City, det var så en parodi på Sin City. Det var den her film noir-stil, vi filmede i. Og filmede med et kamera, vi havde på skolen. Så det var faktisk et okay proof kamera, vi havde. Jeg tror, vi havde også mikrofoner på, sådan noget, så jeg tror faktisk, lyden blev okay på den, på det kamera der. Det var i 2006, så det var få år efter Ringenes Herre havde været store. Og de var stadigvæk store på den periode, der kom stadigvæk Ringenes Herre computerspil og den slags. Og så var det jo, jeg tænkte, som nummer to film, jeg skulle lave, det var sådan, det kunne være fedt at lave en fantasyfilm.
i de syv riger. Har der gennem 100 været et anspændt forhold rigerne imellem. Og på grund af sten. Ikke en hvilken som helst sten. Det er Tangelsten. Er det nu ved at eskalere? Hvad sker der? Kong Argon er helt fra den. Alle mænd på slottet er helt fra den. Til åben krig. Men det var altså noget mere ambitiøst end at lave en film noir. I film noir, der skulle vi bare have en bar, og vi skulle have nogle lange frakker på, og vi skulle gøre det helt stort hvidt, og bum, så havde vi en film noir. Men at skulle til at lave en fantasyfilm, det blev et kæmpe projekt. Og oprindeligt, så var det meningen, at vi skulle have haft tre hovedpersoner. Jeg skulle bare have været en alf, som ligesom var en hjælper, og så skulle der have været en hovedperson, som var den her menneskehelt. Og så var der en viking, barbarkriger også, som skulle være hovedpersonen om den her fantasyfilm, jeg havde i tankerne. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det var lidt besværligt, det der med at samle folk og den slags. Det var i sommerferien lige efter gymnasiet. Og det var lidt bøvlet, det der med at kunne få det til at gå op. Og sådan, så tænkte jeg, okay, vi skrotter de to karakterer, og så siger vi bare alfen og hovedpersonen. For det var mig selv, der skulle have haft den rolle. Og det blev ret definerbart for Shaking Stevens film siden dengang, at jeg altid havde hovedrollen i min film. Det her var aldrig tanken oprindeligt. Det er ikke, fordi jeg er sådan en narcissist, der gerne vil vise mig selv frem hele tiden. Det var bare, fordi det var det nemmeste. Fordi jeg altid var på sættet. Så skulle jeg ikke koordinere med nogen. Så var jeg altid klar til at filme. Så en kameramand var jo ligegyldig som sådan. Jeg kunne altid sætte en til at holde kameraet, men det skulle være den samme person, der var på foran kameraet som hovedpersonen. Og så var det nemmere, at det var altid med mig, fordi jeg altid var der. Så det blev en hel tradition igennem alle mine film, at jeg altid har hovedrollen i mine film. Og det var bare sådan, fordi det var nemt. For jeg har, må indrømme, at det er meget, meget nemmere som instruktør at være bag kameraet og styre kameraet hele tiden, så du kan se optagelserne hele tiden. For det er jo altid sådan det, når du laver en film, at du skal så hen og så, nå, hvad var det så lige, du har filmet? Så skal jeg lige sige, ah, det var lidt forkert vinkel. Kan vi ikke lige gå herover, så gør vi det igen. Så kigger jeg igen. Ah, det er stadig en lidt forkert vinkel. Skal vi lige prøve herover fra? Der er det nemmere, hvis man selv står bag kameraet. Så de scener, hvor jeg ikke er med og skal filme nogle skurke eller et eller andet, de har helt klart været nemmere at lave. Og det er også altid mig, der holder kameraet, når jeg ikke selv er på, så jeg ligesom er sikker på, hvad jeg får i kassen. Men den her fantasyfilm, jeg godt kunne tænke mig at lave, det endte så med at blive Tangils Sten, hvor jeg så endte med at blive hovedpersonen, og så havde vi så min gode veninde Pernille fra gymnasiet, som også rigtig godt kunne lide at lave skuespil. Hun fik så rollen som den her diva, som ikke rigtig ville med på det her eventyr. Og det ville min karakter jo heller ikke. Men det er faktisk sådan, at oprindeligt så skulle Tangilsten have været et eventyr, hvor at jeg var sådan en rigtig helt, der godt ville ud og redde verden. Og det skulle Marinda egentlig også være, altså Pernilles karakter. Hun skulle også have været sådan, ja, vi er klar til at ud og redde verden. Så det var midt under optagelserne, at jeg kom til at lave sådan et spydig kommentar til Pernilles karakter. Hvorfor overfalder mig? Skovgnom. Hvad du regner med? Hvor det var lidt sådan lidt for sjov. Og så fandt vi ud af, at stod vi der med kameraet på sættet og sagde, okay, det var faktisk lidt sjovt. Det der. Er det ikke sjovere, hvis Alfen han er sådan lidt arrogant? Og så er det måske også sjovere, hvis Pernilles karakter er lidt mere snobbet. Og sådan lidt, jeg gider ikke med på turen. Og så fik vi det her umage par, i stedet for sådan et heltepar, der tog afsted. Tre dage på gåben? Det overlever jeg aldrig. Prøv at tag dig nu sammen, kvindemenneske. Tror du måske, jeg gider det her? Jeg er selv på vej her til min landsby. Jeg ved ikke, fra den er 7 år. Og det fungerede ret godt, fordi hele den her film endte med at blive ret ironisk på den måde der. Det skulle være sådan en episk eventyr. Men så endte det med at blive sådan nærmest en komedie i stedet for. Lad os kalde det en actionkomedie eller et dramakomedie. For der var stadigvæk masser af seriøse ting i os, men stadig også et humor i. Sådan lidt ligesom Marvel-filmene endte med at blive de her superheltefilm, der endte med at blive store nogle år senere. Og det synes jeg egentlig fungerede ret godt, især fordi der var sindssygt mange fejl i den her fantasy-film. Så havde man en,
pludselig så kunne man se en bil i baggrunden eller et eller andet. Der var alle mulige mærkelige ting. Stativet kan jeg huske lå i baggrunden på et tidspunkt. Og det var før jeg kunne finde ud af det med computereffekter, så jeg kunne ikke fjerne det igen, og vi havde filmet det. Så det måtte bare ligge i baggrunden, det der stativ. Og der er den der lidt skæve vinkel til det med, at det hele var lidt humoristisk. Det redde ligesom den med de fejl der, så kunne man ligesom se igennem fingre med de fejl, der var i historien. Og Tankelsten er stadigvæk en film, jeg husker rigtig godt og synes var rigtig sjov at lave. Det var også under Tankelsten, at jeg fik mit navn Shaking Stevens film. Og det var fordi, at min fætter, der holdt kameraet, han rystede rigtig meget. Han var ikke så god til at holde kameraet stille, så det blev virkelig rystet nogle af de optagelser, han holdt. Og så sagde min far sådan, nå, hvordan går det med dig og Shaking Stevens? Det var så min fætter, der blev kaldt Shaking Stevens. Så fandt vi ud af, at det kunne være meget sjovt, netop, fordi det endte med, at alting blev håndholdt i den film der. Det var ikke så meget håndholdt i Sorø City, men ved Tankelsten, der blev det håndholdt, fordi det bare var meget nemmere at håndtere, fordi vi havde så meget, vi skulle nå på kort tid. Så det der med at stille et stativ op hele tiden, det var simpelthen for bøvlet. Så på den måde så blev det helt håndholdt, og så endte det med at blive kaldt Shaking Stevens film. Og så blev det ligesom mit koncept, det var at filme håndholdt. Så det gjorde jeg lige siden dengang. Så man kan sige, at Tankelsten var det, der skabte hele Shaking Stevens film. Og også Pernille, som hun endte også med at blive en fast del af Shaking Stevens film lige siden dengang. Hun har været med til alle projekterne, stort set. Så det var ret sjovt. Så, vi står på den der kro dernede, der er det rustet søm. Jeg kender kroværten, den hedder Silon. Jeg giver os nok et billigt værelse. Det er fint. Sådan. Rustet søm. Det bliver det skægt.